Nelliker er en vanvittig sød sommerblomst. Der findes forskellige typer. Der er den lille pink kiss her, som har små søde blomster. Dufter fantastisk. Pink kiss er småblomstret, så der er det ikke så tydeligt, hvis ikke du får pillet de visne blomster. Så findes der de lidt mere store hovedet nelliker. Det er lidt mere tydeligt, når de står med visne blomster. Så der skal du sørge for at pille dem. Ens for alle nelliker er, at de elsker at stå meget solrigt. De kræver en del vand og gødning hen over sommeren, og så bliver de ved med at blomstre ind til frost. Når du planter nelliker i krukker, så sørg for et godt dræn i bunden. Plant den i krukkejord eller pottemuld, og så igen godt med gødning for at fremme blomstringen.